Fra vores interview med børn og unge i forhold til skolefravær ved vi, at børnene rigtig gerne vil inddrages i løsningen af skolefraværsproblemet. De har faktisk både gode bud på, hvad der er svært for dem, og også idéer til løsninger. Så hvis dit barn har svært ved at komme i skole, så er det vigtigt, at du taler med ham eller hende om det. Og spørg gerne meget konkret ind til oplevelserne i skolen. Du kan for eksempel spørge til, hvordan går det i timerne? Hvad for nogle timer er rarest at være i? Hvad for nogle er mindre rare? Hvad for nogle frikvarter kan barnet godt lide at være i? Og hvad for nogle børn kan de lide at være sammen med? Hvad for nogle aktiviteter kan de lide at lave? Men spørg også til, når det bliver svært, og hvilke tanker og følelser og handlinger, der så kommer. Og tal med barnet om, hvordan det plejer at overkomme, når noget er svært. Og få idéer til, hvem der kan støtte barnet, hvad kan I gøre som forældre, hvad kan skolen gøre, og hvad kan barnet måske selv gøre. Mange børn vil have svært ved at kunne forklare, hvorfor de ikke kommer i skole, og sætte præcise ord på, hvad det er, der kan være svært. Så her er det vigtigt at spørge helt konkret ind og tale med barnet, sådan så I sammen kan få en fornemmelse af, hvad der bliver svært, og måske også nogle idéer til mulige løsninger. Som forældre og fagperson skal vi altid være nysgerrige på barnets fortællinger og på barnets gode grunde. Der er altid en god grund til, at barnet gør, som det gør, og også til, at barnet ikke kommer i skole. Og hvis vi interesserer os for barnets gode grund, så vil vi også kunne finde ud af, hvad der er svært for barnet, og kunne støtte barnet i at komme mere tilbage i skole. I vores børnepanelsundersøgelse med mere end 1.500 børn har vi spurgt børnene, hvad der kan få dem til at gå i skole, selvom de måske ikke har lyst. Og det børnene hyppigst svarer, det er, at det er fordi, jeg glæder mig til at se mine venner. Men det betyder også noget for børnene, at de har voksne at tale med, hvis det er svært at komme i skole. Og det kan både være forældre eller lærere. Det er rigtig vigtigt at finde et godt tidspunkt at tale med sit barn. Det skal nok ikke være lige inden sengetid, hvor I begge to er trætte, og det kan være svært at falde i søvn bagefter. Det skal nok helst være i fredstid, når der ikke lige har været en konflikt om at komme i skole, hvor I begge to er blevet rolig igen og bedre kan tænke jer om. Så led efter barnets gode grund. Find løsninger sammen med barnet. Gør spørgsmålet konkrete og find et godt tidspunkt at tale sammen på. Du kan få meget mere viden om skolefravær på vores hjemmeside.